Jeg hedder Laurits Holm, jeg er 29 år, og jeg er HIV-positiv. Jeg havde været i byen og havde mødt den her fyr, som jeg gik hjem med. Og det var ikke noget større, det var sådan bare den aften, og så cirka en måneds tid efter, så kontaktede han mig og sagde, at han var blevet konstateret HIV-positiv. Det eneste, jeg mere tænkte på, det var, hvad jeg skulle sige til min mor. Om jeg skulle sige noget til hende overhovedet. Fordi hun vidste ikke, at jeg var bøsse. Jeg var ikke sprunget af skabet på det tidspunkt. Det er altid svært som mor at få at vide, at ens barn fejler noget, som bringer det tættere på døden. På den anden side, så blev det jo også sådan, at Laurits fortalte mig, at han var bøsse. Så et eller andet sted blev jeg også meget taknemmelig over den oplevelse, altså at vi kom så tæt på hinanden. Det er bare ærgerligt, det var det, der skulle til. Det, at det bragte mig tættere på min mor og gjorde mig mere åben over for livet som sådan, det gør næsten, at jeg vil sige, at HIV er nærmest det bedste, der nogensinde er sket for mig. Der skete så det, at jeg stille og roligt begyndte at undersøge lidt mere om, hvad HIV egentlig er. Og på grund af det, så faldt jeg over en HIV-dating hjemmeside. På den side, der mødte jeg så Michael. Michael havde den indflydelse på Laurits, som en pige har i et heteroseksuelt forhold, når folk bliver forelsket. Han blev glad, han blev udadvendt, han tog fat på sit liv igen og syntes, at det var værd at leve. Frækker er du. Jeg er meget glad for det. Til fødselsdag. Tak. Hej. Vores planer var, at vi skulle flytte sammen. Og jeg havde også besluttet mig for, at jeg ville have frihed til ham. Det er som at se ned i et sort hul. Og vide, at ens barn skal gennem sådan et tab. Michael, han havde en meget voldsom overbevisning om, at han ville lige meget hvad det skulle koste, bestige den her klippe oppe i Sverige. Lørdag aften så blev jeg ringet op derhjemme af hans ven fra hospitalet. Der var sket en ulykke, og Michael var styrtet ned, og han var død ved ankomsten til hospitalet. Jeg tror, han ringer til mig og siger, at han skal hente urnen, og han henter den. Og så bliver det tavst, og vi kan ikke finde ham. Så går jeg op i hans lejlighed til sidst, for jeg tænker, er der et spor? Er der noget, jeg kan gå efter? Og der ligger der så et bånd, et videobånd, med en afsked. Jeg tænkte, han var død. Et brev eller et bånd, hvor der står til mor. Så er det fordi, man ikke selv kan være til stede og sige, hvad det handler om. Så jeg tænkte faktisk, at han var død. Det viste sig jo så bagefter, at han var taget op til den væg, det bjerg i Sverige, hvor de havde klatret sammen, og havde kastet asken ud. Men så havde han jo altså valgt at hoppe bagefter selv. Det næste, jeg husker, det var, at jeg vågnede på hospitalet ved, at min mor stod ved siden af mig, og der stod en læge. Og de fortalte mig, at jeg havde brækket rygsøjlen flere steder, og at jeg nok aldrig ville komme til at gå igen. Min umiddelbare reaktion var, at jeg var ærgerlig over, at det ikke var lykkedes. Jeg synes, det var endnu mere uretfærdigt, at jeg stadig skulle videre, og jeg lå der. Og så stille og roligt kom jeg til at tænke mere og mere på Michael, og tænke på hans livsholdning, og den måde, han levede livet så intens på. Og så blev den her følelse af uretfærdighed, den blev nærmest erstattet med en følelse af flovhed over, at jeg havde følt, og jeg havde gjort på den måde, som jeg havde gjort. Nogle måneder efter jeg kom ud fra hospitalet, så oprettede jeg en klatreklub for HIV-smittede homoseksuelle. For at de kan komme lidt ud, og dem, der måske er lidt mere indlåget, komme ud og lave noget fysisk og møde ligesindede.
og forhåbentlig sprede noget af Michaels ånd på den måde. Ud af alt det her, så har jeg jo fundet ud af, at man godt nok får nogle op- og nedture i livet, og man får nogle ordentlige smæk en gang imellem. Og at det helt godt kan synes meget, meget retfærdigt. Og at der er lettere udveje end den lige at fortsætte, men at det mange gange er den sværeste udvej, man får mest ud af. At man skal sgu leve sit liv.